Det her, det er, hold da kæft, der er godt nok smæk på lyset. Det her, det er Peters fine lille røde bil. Han mener til synligheden ikke, at man behøver at låse bilen, når man holder på arbejde. Så nu laver vi en lille prank med ham. Kan jeg ikke stoppe mere op måske? Og simpelthen lige filmer inden for førersædet. Peter har ikke så høj en bil. Den bliver måske for høj. Så hvis man lige kigger op i... Det fungerer faktisk ret godt. Så... Cool. Så, man går. Jeg håber ikke, at det gør ikke. Hvad? Fuck! Hvad foregår der? Fuck, jeg fik et chok, mand! Jeg havde egentlig håbet, at jeg blev mere forskrækket. Jeg fik et chok. Hvem var det dårligt stil? Det kommer tilbage. Jeg ved ikke, lige ved at smadre ind i Du kunne da ikke ødelægge den, mand. Det var hvad, du skulle redde din bil, og den var andre, der tager.